Allan Heine, premiernederlaget til Randers på 2028. Hvad tager I med fra den kamp? Ja, og vi tager en masse positive ting med. Vi har en masse positive momenter i kampen. Første halvleg der havde vi lidt svært ved at komme til målene, men vi tilspiller os rigtig mange gode chancer, og det tager vi med. Plus at vi på trods af et lidt manglende angrebsspil holder den nede på 13 mål, og det er trods alt cadeau mod sidste års sølvvinder. Du havde 7 spillere, som fik debut mod Randers. Hvor tilfreds er du med deres indsats? Ja, med første kamp i Gigantium, der kan godt være, at man ikke er helt ren underbukser efterfølgende, så set ud fra det perspektiv, så er jeg rigtig godt tilfreds med det, pigerne leverede, men jeg er også sikker på, at de løfter deres niveau i de kommende kampe. Nu venter så HC Odense på Fyn onsdag aften. Mange siger, at netop HC Odense er et af de hold, I kommer til at kæmpe med i forhold til slutspillet. Er du enig i den analyse? Jeg synes, at Odense har et rigtig spændende mandskab. De har godt nok mistet nogle profiler, men har også fået nogen til. Og har stadigvæk nogen, så jeg synes, at det er et spændende mandskab, vi skal op imod, og også et hold ligesom os, som har nye ting, der skal spilles ind, og de har tillægget en ny træner, som lige skal sætte hans præg på holdet, så det bliver spændende at møde Odense på onsdag. Ja, nu siger du selv, at de har mistet flere profiler, men de har stadigvæk profiler som en Mette Iversen, Camilla Christensen, Trine Jensen. Hvor stærkt ser du egentlig taget HC Odense? Jeg ser dem som nogen, der absolut bør kunne spille med omkring de her 6 toppladser. Der er mange, der egentlig har skudt dem lidt ned her fra starten af, og det undrer mig lidt, når man ser på, hvilke spillere de har rundt omkring. De har også en Olling ude på fløjen og en Benjat, som er kommet med også, og så har de fået nogle spændende unge talenter, som absolut kan løfte set over tiden. Så jeg undrer mig lidt over, at der er mange, der har skudt dem ned. HC Odense, de taber i premieren med 18-13 til SK Aarhus. Hvor meget ligger du i det resultat, og kan du overhovedet bruge det til noget? Nej, det er 2 helt nye hold, der møder hinanden, og meget nervøse, og en kamp, hvor der var meget præget af knap så mange pæne ting, men bare mere fight, og det kan være en helt ny opskrift, der ligger på onsdag. Fighten er der helt sikkert, men hvor pænt og poleret det bliver, det kan nok godt ligne det samme igen, så den kan jeg ikke bruge til så forfærdeligt. Lige tilbage til kampen mod Randers, der I scorer 20 mål, men I sagde første leg, der brænder I rigtig meget, men I tilspiller jer rigtig mange store chancer, har jeg noteret mig. Det er vel også noget, der er positivt til at tage med fremadrettet? Ja, absolut. Jeg har netop lige haft evaluering med pigerne omkring den kamp, og noget af det, der var positivt, det er, at vi på trods af en ikke optimal kamp fra vores side af, så nøjes vi med 15 tekniske fejl. Sidste sæson, der lå vi noget højere i snit, og når vi har 15 mod Randers med det spil, vi leverer, specielt i første halvleg, så er vi generelt set godt tilfreds. Selvfølgelig ikke med at tabe, men set over en bred kamp, at det var trods alt Randers, vi var op imod. Tak for det. Okay, så.